jo sådan nogle kyllinger der til at starte med, ikke? Så vi kommer hen, og så vokser de fra det, ikke? Ja. Så. Ja, og også meget forsigtigt at døbe, når der kommer vildsvin. Selvom man er der, når man døbe. Hvad er ingen til nogen? Det er da farligt, det der, ikke? Andre følge, de kommer bare jokkende. De kommer med, ja. Så. Det er et eller andet, ja, han er meget, meget charmerende med den måde. Det er min datter, der fejrer sådan noget på det, så. Så går jeg egentlig mere efter sådan nogle lidt højere. Ja. Sådan 71. Ja. Mere, ikke? Så ja, bliver rejst lidt mere og sådan noget. Altså.